sammen, og velkommen tilbage til endnu en af mine videoer. I den her video vil jeg spille Murder Mystery 2 sammen med min søster. Hende her. Så lad os bare komme i gang. De har haft en ny opdatering. Hvad laver du? Lup, lup, lup. Lup, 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 lup. Du blev noget. Ja, alle blev noget. Du blev morder eller shit. Ellers ville du ikke give din sag. Hvorfor kan jeg ikke høre noget? Nej, du blev morder. Hallo. Hallo. Men jeg er heller ikke sheriff. Det er ham her, der er sheriff. Ham her. Morder. Hvorfor dræbte han mig? What? What? Oh, what? Jeg er bare lige min søster, hun spiller på computer. Det var overrasket, hvis jeg måtte gøre det. Fordi det gør. Men det var altså ikke min skyld. Jeg elsker den her. Tortamaskinen. Mathilda! Hvad nu? Hej. Jeg dør så hurtigt. Det er ikke fair. Ja. Monkey Sheriff. Hallo? Jeg henter på at skrive efter dig. Hvad er det for noget? Hvad er det? Yes! Er det dig? Ja. Så det var dig, der var så højt. Nej. Jeg fik pistolen.
Hvad kan det? Lærker! Ej, det vil jeg ikke her. Men det er så ikke. Men er du den eneste til det? Nej. Hvorfor går du efter mig? Der var ingen lige der. Det er det, jeg gør. Jeg skulle være med at gå efter mig. Hvor er du? Jeg kan se dig. Jeg kunne se dig. Eller der er en lige her. Nej. Jeg må rundt i lige efter mig. Jamen, jeg kunne ikke se om... Du vandt ikke engang. Jeg ved det godt, men det er okay. I know. Men i det mindste tabte jeg heller ikke. Kan du overhovedet se min skærm? Så det roligt, Jakke. Så det roligt. Jeg tror, det er der. Så hurtigt! Hvorfor? Du har været murderer 2 gange træk. Eller 2 gange nu. Oh my god! I'm actually going to be so mad. Hvis du vender det her, så bliver jeg så sur. Jeg bliver så sur. Kill him. Ja! Nej! Move it. I like to move it. You like to. En lille movie. Du skulle have været skudt. Du skulle have været skudt. Hotel 2. Yes. Nej, factory var bedre. Nej, Hotel 2 var bare... Nej. Jo, der var 3, der stemte på Hotel 2, og 1, der stemte på Faction. Og det var faktisk dig, der stemte på Faction. Factory. Og bare fordi der var flere. Men stadig. Jeg ved, hvad mor der er. Det er en med bryst. Står hun bare der? Ja! Factory! Hvorfor siger du factory? Nej, jeg skal nok stemme. Medbase. Ja. Det er den bedste. Hvad er du? Jeg ser ikke. Hvad er det? Det siger jeg heller ikke. Jeg skulle ikke sige det, jeg har heller ikke mit. Hvad er det? Måske. You never know. Der var min telefon. Hvis du morder, så kan du meget godt snakke fighting, så det ikke. Ja, ikke. Hvor du ikke noget. Er du sheriff? Ja! Du
Du bliver hele tiden de gode roller. Altså, hvad med mig? Hvad med Mimi? Du kan også være morder. En gang, du har været sheriff 2 gange, og morder 2 gange. It's not fair. Hvis jeg ikke bliver morder eller sheriff nu, så går jeg morder. Dad. Hvad hvis nu jeg ved, hvor morderen er? Ej, okay, de timer. Okay. Hvem? De to, de har det samme hår. Hvad for nogen? Morderen og den der med den store blå kniv. Ej. Ja, sådan der. Yes. Ej, okay. Hun campede pistolen. Hvem? Morderen. Hun stod ved pistolen. Jeg fik den. Skal jeg vise, hvem det timer? Morderen og så hende her. Ja, hende her og hende der. Ja. Kan du se noget? Ja. Ja. Wow, hvor er det grimt. Hvorfor kan jeg ikke ødelægge det? Fordi at det er bedre end dine små. Jeg ved godt, hvem jeg vil. Hvad skete der? Jeg blev launchet. Men var du morder? Ja, men jeg prøvede at dræbe nogen, og så lige pludselig så fløj jeg bare ud af mappet. Eller jeg dræbte sikkert nogen, men... Fint, nu stemmer jeg for Factory. Nej, de der timer er morder og sheriff. Nej, Øj, det er far. Nej, det gør jeg. var de ikke? Nej, hende morderen dræbte sheriffen. Der var der ikke noget vilje. Hun er i sidste runde, at de var færdige. Jamen, det kan jo godt være, at det bare... Det kan jo også godt være, at det ikke er noget vildt. Men er du død? Ja, jeg er død. Tjøst. Jeg crasher. Tjøst, jeg har fået morder 2 gange. 2! Og jeg har fået sheriff 0 gange. Og du har fået morder 2 gange, og sheriff 2 gange. Det var det for mig. Jeg crasher. Jeg crasher snart. Cool. Se, du får altid pistolen. Det er ikke fair. Hvor skal det være med det? Jeg prøver. Okay. Oh my god. Unbelievable. Okay, ved I hvad, guys? Ja, ender videoen fra jer. Så vi ses. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Bye bye.